Allehelgen. Allehelgens aften er aften før en helgensdag, som i dansk tradition altid falder den første søndag i november. Allehelgens søndag er samtidig den søndag, hvor Allehelgens dag markeres i folkekirkens gudstjeneste. Ifølge folketroen er Allehelgens aften den aften, hvor hekse og genfærd og mørkets magter er løse for at håne helgener. Allehelgens aften og Allehelgens dag er stort set i den danske glemmebog, da den blev afskaffet ved helligdagsreformen i 1770. Den er ved at komme ind i dansk kultur igen. Under det amerikanske navn i dag fejres den i Danmark efter den amerikanske model. På engelsk er Allehelgen også kaldt Halloween, og det er en søndag til at minde om de døde, både dem som vi selv har mistet og alle de mennesker, som har båret den kristne tro videre gennem generationer. Men Halloween kan også sammenlignes med fastelavn i Danmark. Børn glæder sig ud og går rundt og banker på naboens dør for at få slik. I USA siger børnene trick and treat. I Danmark siger vi slik eller ballade. I Danmark står valget mellem boller eller ballade. Mens fastelavn i Danmark nu udelukkende er blevet en børnefest, fejres Halloween også af voksne. Det er en stor festdag, der lægger vægt på gys og gru med hekse, spøgelser, spindelvæv, edderkopper, skrækfilm osv. Gudstjenesten Allehelgens dag skaber gennem bønner og salmer plads til at mindes og sørge over dem, som vi har mistet. I mange kirker bliver navne på dem, som i årets løb er døde, læst op. Nogle steder tænder man lanterner for at mindes de døde.